Jeg hedder Niels Kjærsgaard og vil i denne video give en kort introduktion til, hvad en investering er, og hvordan vi kan vurdere, om en investering er rentabel eller ej. Hvis du i forbindelse med Innovation Pilot får behov for at udfærdige en investeringsanalyse, er du velkommen til at komme forbi mit kontor, sende en e-mail til mig eller ringe til mig på 21 46 80 74. Til at starte med kan vi stille spørgsmålet, hvad er en investering? En investering er generelt kendetegnet ved at have et negativt cashflow i starten af perioden. Det kunne fx være betaling for en ny maskine eller udviklingsomkostninger for et nyt produkt. Efterfulgt af en række positive cashflow, som fx kunne være besparelser i lønbetalinger eller indtægter for salg af et nyt produkt. Jeg vil i præsentationen bruge et gennemgående eksempel. Der investeres i en ny maskine til 800.000 i tidspunkt 0. Maskinen vil delvis automatisere virksomhedens produktion, hvilket vil give besparelser det første år på 200.000 kroner og 300.000 kroner i hver af de følgende 5 år. Der anvendes i eksemplet en investeringshorisont på 6 år. Jeg har i eksemplet ikke taget hensyn til skrapværdi, men maskinen vil formentlig stadig have en værdi efter år 6, og vi kunne have valgt at medtage denne værdi i det sidste år. Hvordan kan vi så vurdere, hvor god en investering er? Ja, det kan vi gøre på en række forskellige måder. Jeg vil gennemgå den statiske tilbagebetalingstid, den dynamiske tilbagebetalingstid, kapitalværdimetoden samt den interne rentemetode. Vi starter med den simpleste, nemlig den statiske tilbagebetalingstid. Vi anvender samme eksempel som før. Vi investerer 800.000 kroner i en maskine i tidspunkt 0 og opnår derefter omkostningsbesparelser på 200.000 kroner det første år og derefter 300.000 kroner i hver af de følgende 5 år. Vi indsætter nu cashflowet i Excel. I første række indtaster jeg tidspunkterne år 0 til år 6, og i række 2 indtaster jeg cashflowet minus 800.000 i tidspunkt 0, plus 200.000 i år 1 og plus 300.000 fra år 2 til år 6. Nu skal vi så beregne det akkumulerede cashflow. I tidspunkt 0 har vi haft negative betalinger på 800.000. I år 1 er der et positivt cashflow på 200.000, og vi har således nu et akkumuleret cashflow på minus 600.000. I år 2 forbedres det akkumulerede cashflow med yderligere 300.000, hvorefter det akkumulerede cashflow nu kun er negativt med 300.000. Og i år 3 bliver det akkumulerede cashflow 0. Det kalder vi den statiske tilbagebetalingstid, som altså i eksemplet er på 3 år. Men penge har ikke den samme værdi for os, om vi får dem i dag eller om 6 år. Hvis vi får pengene nu, har vi mulighed for at investere dem, og dermed have flere penge til rådighed om 6 år, end hvis vi blot havde fået de samme penge om 6 år. Dette tager vi hensyn til ved hjælp af kalkulationsrenten, som i vores eksempel er fastsat til 15% om året. Kalkulationsrenten er noget højere end den risikofrie rente for f.eks. statsobligationer, i det kalkulationsrenten også tager hensyn til, at der er en risiko ved de fleste projekter. Vi starter med at finde ud af, hvor meget 1 krone er værd nu, afhængig af hvornår vi modtager den. Det kalder vi diskonteringsfaktoren. 1 krone vi modtager nu, det vil sige tidspunkt 0, har naturligvis en nutidsværdi på 1 krone. Hvis vi modtager 1 krone om 1 år, vil nutidsværdien af den krone kun være 1 divideret med 1 plus kalkulationsrenten, det vil sige 1 divideret med 1,15. Hvilket bliver 87 øre. Hvis jeg skal finde værdien af 1 krone et år senere, det vil sige i år 2, skal jeg dividere de 87 øre med 1,15, og så får jeg 76 øre. Og sådan fortsætter jeg for de resterende år. Jeg dividerer således værdien fra forrige år med 1 plus kalkulationsrenten. Vi har samme cashflow som tidligere, men indsætter diskonteringsfaktoren, som vi lige har regnet ud. Vi kan så beregne nutidsværdien ved at gange cashflowet for de enkelte år med diskonteringsfaktoren. Til slut finder vi den akkumulerede nutidsværdi af cashflowet. Minus 800.000 på tidspunkt 0. Det forbedres med 173.913 i år 1. Yderligere en forbedring med 226.843 i år 2.
Og vi kan se, at den akkumulerede nutidsværdi går i 0 lidt inden i år 4. Den dynamiske tilbagebetalingstid er således på 4,2 år. Den tredje metode til at vurdere, om en investering er rentabel, er kapitalværdimetoden. Den samler nutidsværdien af hele investeringsperiodens ind- og udbetalinger. I grafen kan vi se nutidsværdien, som vi lige har regnet den ud, for de enkelte ind- og udbetalinger. Hvis vi nu tager og summerer den, det vil sige minus 800, plus 174, plus 227, plus 197, plus 172, plus 149 og plus 130, så får vi plus 248. Kapitalværdien er således på 248.000. Hvis den er større end 0, er investeringen principielt rentabel. Den fjerde og sidste metode, jeg vil gennemgå, er den interne rentemetode. Den interne rente er den rente, der skal anvendes til at tilbageføre cashflow til tidspunkt 0, som resulterer i, at summen af nutidsværdien af de positive og negative cashflow bliver 0. Vi kan beregne den interne rente ved hjælp af Excel. Vi taster vores ikke diskonterede cashflow ind, som vi plejer. Minus 800.000 i år 0, plus 200.000 i år 1, plus 300.000 i år 2 til år 6. Den interne rente beregner vi så ved hjælp af funktioner. Vi indsætter funktionen. Vi går ned under finansielle. Og vi finder den, der hedder IA i den danske version af Excel. Nu skal vi angive værdierne. Værdierne hedder minus 800 til plus 300.000 her. Og vi behøver ikke at komme med noget gæt. Den interne rente er nu beregnet til 25,3% på anno. Hvis der ikke havde været et år imellem vores tidspunkter, men vi i stedet havde haft nogle specifikke datoer, kunne vi have valgt funktionen intern rente. I så fald skulle vi både angive værdierne, og vi skulle også angive nogle datoer. I den engelske version af Excel hedder funktionen IRR. Hvis kalkulationsrenten havde været på 25,3%, altså lig med den interne rente, så ville nutidsværdien af betaling 1 have været på 160.000, altså de 200.000 divideret med 1,253. Betalingen i år 2 ville have en nutidsværdi på 191.000, det vil sige 300.000 divideret med 1,253 i anden. Betalingen i år 3 på 300.000 vil have en nutidsværdi på 152.000. Det finder jeg ved at sige 300.000 divideret med 1,253 i tredje. Samme princip følger for alle betalingerne. Hvis jeg nu lægger nutidsværdien af alle 6 betalinger sammen, får jeg 800.000, hvilket præcis svarer til det negative cashflow i år 0. Det var en kort introduktion til investeringsanalysen. Hvis I i forbindelse med Innovation Pilot har brug for at lave en investeringsanalyse, er I meget velkommen til at komme forbi mit kontor for en yderligere snak.